Velkommen til Stronsvej, og det består af 4 teams med 6 lejligheder i hver teams. Inde i lejlighederne er der tilknyttet et tekøkken og et badeværelse med altså eget bad og toilet. Og det er borgernes egne lejligheder, så det er meget blandede borgere, vi har. Der er nogen, der har store fysiske handicaps, og så er der nogen, som er mere psykisk besværet. Vi arbejder med en meget pædagogisk tilgang, og så har vi selvfølgelig også i forhold til det sundhedsfaglige indover. Der er nogle af vores borgere, der er meget påvirket i forhold til arv og miljø og opvækst, og så er der nogen, der har fået stillet diagnoser, som vi så arbejder konkret. Og så har vi, det er jo primært voksne, eller de er alle sammen voksne, nogle er så lidt yngre, og nogle er gamle. Så det er også lidt forskelligt fra borger til borger, hvor meget aktivitet de har i løbet af hverdagen. Vi har nogen, der går på arbejde 5 gange om ugen, og er afsted fra klokken 8 til 14. Og så har vi nogen, der er afsted sådan hver anden dag, eller 2 gange om ugen. Det er sådan lidt forskelligt, hvor meget de lige kan klare at være ude af huset. Og så har vi også nogen, der er hjemme hele dagen, og bare er herhjemme og hygger sig og går til købmanden. Så det er sådan meget forskelligt individuelt fra borger til borger. Altså hver team er der et fællesrum, hvor der bliver spist fælles måltid, morgenmad og middagsmad og aftensmad. Og der er nogle af borgerne, der får mad udefra, eller det får de alle sammen. Nogle får fra Næstved Madservice, og andre får fra Karins eller Holmegård. Det er sådan lidt forskelligt. Det bestemmer borgerne selv, hvor de ønsker at få deres kost fra. Til jul og nytår og påske og sådan laver vi jo lidt ekstra ud af lidt julefrokost, vi handler ind til. Og så har vi aktiviteter i huset en gang imellem med nogen, der kommer og laver zumba og musik og lidt underholdning for borgerne. Og der har vi så i samarbejde med borgerne besluttet, hvad det er, de kunne tænke sig, at vi lavede af forskellige aktiviteter. Så har vi en god kontakt med pårørende, både telefonisk og på mails. Hvis I er interesseret i at høre mere om Eskadronsvej 1-7, så kan I gå ind på vores hjemmeside, ind på Socialpædagogisk Center Næstved, og kigge lidt mere om, hvad det er for nogle borgere, der bor her, og hvordan vi arbejder med borgerne her.